ikke for meget af den her tyksteg, som sidder heroppe. Det er der sidder tykstegen. Det er den der mås på den, ikke? Og så kommer tyndstegen der, så kommer karmstykket her, og så kommer halsen her, og det er cirka for det her op, og så kører jeg ind der. Så jeg tager rundingen her. Jeg kan egentlig faktisk godt lige tage den lidt længere nede her, og så kører jeg lige rundt. Der. Sådan, og så kommer jeg lige ned til benene her, hvis der er lige en, der holder ud. Sådan. Så har vi et stykke kølle her. Vi kan jo godt have i gang i en vægt for øvrigt. Kan I ikke lige tænde op for den vægt der? Så hvis vi lige lægger køllen over på den store bakke. Nej, det gør vi bag. Nu stopper du på den sang. Der står ikke noget ovenpå. Stop. Nej, det er godt. Og det er jo så samme princip her, og der skal vi lige have vinklen op. Undskyld. Ja, godt. Der kan vi så bare komme det her, det kører op her, og så lige komme rundt her, og så her ned til. Jeg tager lige op her. I ved, hvor muligheden er. Sådan her. Upsi, et stykke kølle. Så skal den have udstå. Så tager vi så ind, og og kigger her. Nu har vi jo så, at vi kan enten tage borgen af direkte, sådan her, eller vi kan skære den ud i hele det her forenden på lammet. Og det vil jeg sådan set prøve at gøre. Fordi det, I kan se her, sådan der, det er, at hvis I lige bevæger det her lidt, så kan I se, at borbladet det går ind her i filet. Og det gør det lige her. Så jeg vil gerne lige have den heroppe. Og så skærer du lige fra den anden side. Bare skærer helt ind til benet. Så jeg bare lige helt ind til benet gennem kødet, ikke også? Fordi så jeg ikke saver i kødet det meste. Godt, så bare lidt kniv. Og så rykker du lige lidt i halsen her. Er det en, der holder fast der? Server jeg det? I skal lige sige til, hvis jeg server det. Det er meget flot. Skal jeg arbejde sammen med? Nej. Så det er fucking klar. Okay. Så har vi lige forlammen her. Godt. Sådan. Kniv. Vi har noget bryst her. Vi har noget slag. Så hold lige fast der. Godt. Jeg går bare ind her. Og kører lige slaget af. Hold fast. Slag. Værsgo. Rullepølse. Eller bacon. Lange ribben eller korte ribben, det bestemmer I sådan set selv. I tager den lige her. Godt. Hold fast begge steder. Også dernede.
Et stykke bryst. Sig mig, var der ikke en, der var slagter her på i klassen? Nå, okay. Ja, kyllingeslagteri, ja. Der bliver ud af dem. Sådan, så kan I se, så har vi mørbrædderne her. Det kan jeg lige så godt lige fjerne nu. Jeg går helt ind til rygbenet her, og så skærer jeg ind. Og kommer helt herop i den bagerste del af ryggen. Det er nogle pænt store mørbrædder, der er på den her faktisk. Stop for dig, Jonas. Ja. Så kommer det for sent. Ja, kraft med åndfærmer. Så I lægger lige de der mørbrædder sammen, så vi kan veje dem sammen. Ja. Sådan. Så har vi jo kamp og sadestykke her. Sadestykke, nyrestykke og kampstykke. Og kampstykket det går til det sidste ribben her. Så vi kører lige kniven igennem her. Hvis man nogle gange er for hurtig her, og så er det så glider det. Så er det ikke så sjovt. Så hold lige sådan den der lidt sådan tilbage, ikke også? Det er på gassemarkedet. Så har vi altså et kampstykke og en nyresteg. Og med her med de to dele, ikke også? Altså hvor de to parerer det her. Nu vil jeg lige prøve at vise jer noget med den her ene lige straks. Så tager vi den der væk. Så skal vi have de her udbenet. Den her, så vi skal lige have en, der holder fast herhenne. Ja. Nu har jeg jo så valgt at gå ret langt op. Og det er det jo, fordi så får jeg ikke så meget filet på halsen. Og det er jo sådan set udmærket, fordi så er det jo mere nede på kampen, ikke også? Så det får jeg flere penge ud af i den sidste ende. Selvom det bliver nogle forholdsvis få fileter deroppe i toppen af det. Så den løstes jo helt pænt, den her bog, ikke? Og det samme gælder selvfølgelig der, så der er en, der lige rykker og holder der. Ja, bare der. Sådan er det kommet til. Godt. Jeg går lige ind med kniven her igen. Og følger benet.
skåret i en elev nu, det er egentlig værd. Må du ikke sige sådan noget? Det er altid været mig selv, jeg har skåret i. Det er jo ikke så godt. Sådan det. Sådan her. Så har vi borgene. Nu skal vi ikke så lige veje borgen. Veje den, ja. Den kommer lige straks. Det er ikke i borg, det er i følge. Andre. Jeg er i en position.